Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i action-thrilleren 999 fra 2016. Only fired a warning shot. 12-gauge tactical round. Running. Yeah, we're dealing with the crash and bash. Four-man team. We're pulling surveillance now. Dive pack destroyed most of what they took in cash, but their focus was on a security deposit box. Yeah. It belonged to a wealthy Russian named Dmitry Pekov. Family claims they have no idea why he would keep a box here. That's Walter Sims, the bank manager, right behind. Yeah, Walter. Detective Allen. First time being robbed? No fun, right? They got pictures of my family, my daughters, where we live, my daughter's school. Walter, you're a bank manager. You should be smart enough to know that the monster has gone digital. Be careful what you Insta-Google tweet paste. Hvad var det egentlig, der gik galt med 999? Det er et spørgsmål, jeg har stillet mig selv et par gange, fordi traileren så jo så cool ud, dengang den kom frem, og filmen havde en imponerende rolleliste, en bunende rolleliste med mange cool navne på, og plottet handlede jo om seje politifolk og seje forbrydere og et genialt kup og alt den slags. Man skulle næsten tro, at sådan en film i hvert fald ville kunne blive et lille hit, om ikke et kæmpe hit. Filmen havde premiere i amerikanske biografer i februar 2016, og i første weekend, den blev vist, der indtjente den $6 million, og det var kun nok til en femteplads i den weekend. Næste weekend tog den en tredjedel af det beløb, og ugen efter så var den nærmest væk, og filmen forsvandt jo stort set uden et spor. Det er heller ikke en den slags film, som er blevet sådan en kult klassiker, som folk snakker om. Det synes jeg i hvert fald ikke. Jeg synes ikke, jeg hører folk snakke om 999. Så igen, hvad var det egentlig, der gik galt? Jamen, det er jo det, vi skal kigge på nu. Men før vi når så langt, så skal vi lige have fat i historien i filmen. Her i 999, der følger vi en lille bande forbrydere, der laver sådan en høj profil kup for den jødisk-russiske mafia i Atlanta i Georgia. Og teamet her af røvere er anført af Michael Atwood, og så er der hans gode ven Russell, så er der dennes vrag af en junkie lillebror, og så er der to andre fyre. Så det er et team på fem alt i alt. Samtidig så følger vi politiet i den her by. Vi følger den garvede betjent Jeffrey Allen, som efterforsker nogle af de her røverier, som det her crew begår. Og så følger vi hans nevø Chris, der netop er blevet overflyttet til byen og skal være en del af en seje politiafdeling og skal prøve at bevise, hvad han har, hvad der skal til og den slags. Vi møder også de to hårdkogte betjente, Marcus Belmont og Franco Rodriguez. And what do you know, de her to betjente, det er de to andre fyre fra forbryderbanden. Så de er altså korrupte betjente, der er med til at lave de her kup, som den her bande står for. Og hovedfokus i den her film, det er simpelthen et nyt kup, som den her bande skal lave. Mafia-bossen Irina Vaslov, hun vil have, at Michael og hans crew skal lave et specielt farligt kup. De skal stjæle noget fra The Department of Homeland Security, deres bygning, fordi det er noget, hun skal bruge. Og den eneste måde, det her kup, det kan lade sig gøre på, det er, hvis de knækker nøden, hvis de gør det på en eller anden helt speciel måde, fordi ellers er det fuldstændig umuligt at bryde ind i den her bygning. Men så er det jo, at konceptet, det her 999-koncept, kommer på banen. Hvis de dræber en betjent, de her røvere, så vil der gå et opkald ud til alle betjente i området. Det er en såkaldt 999-kode, og det betyder, at alle tilgængelige folk fra ordensmagten vil ræse mod det her gerningssted for at forsøge at fange den her cop-killer, som nu er i spil. Og hvis det sker, så vil den bygning, som røverne skal ind i, det vil være meget nemmere at komme ind i, fordi alle politifolkene vil være ræset væk fra den for at finde den her cop-killer. Det er sådan ligesom
Det er konceptet for den her film. Det er det kup, som den her film er bygget rundt omkring. Og det er mere eller mindre plottet i 999. Vi har en bande røvere, der er desperate. Vi har politifolkene, der jager dem. Og vi har det her umulige heist, der involverer drabet på en politimand. Så langt, så godt, når det gælder 999. Lad os lige tage et kig bag kameraet på rollelisten. Filmen er instrueret af John Hillcoat. Ham kender man muligvis godt. Han har lavet hav af kortfilm og musikvideoer, men han har også lavet nogle spillefilm af relativt høj profil. Han har lavet The Proposition fra 2005 med Guy Pearce, som jeg husker som rimelig cool. Han har lavet The Road med Viggo Mortensen fra 2009, som jo er deprimerende ud over alle grænser. Og så har John Hillcoat også lavet Lawless fra 2012 med Shia LaBeouf. Så det er sådan set hans store spillefilm. Rollelisten er som sagt ekstremt imponerende. Lad os lige tage de der fem røvere først. Vi har Jewel Ejiofor som Michael Atwood, der altså er lederen af banden. Og ham har vi jo haft i kassen et par gange før. Han var med i The Old Guard, han var med i The Martian, og han var også nomineret for 12 Years a Slave. Så det er jo altså meget fint. Som hans gode buddy Russell, der har vi Norman Reedus. Det er ham, de fleste nok kender fra The Walking Dead i øjeblikket. Som de to betjente der, så har vi Anthony Mackie som Marcus. Og ja, han behøver næppe nogen introduktion. Han er jo Falcon i Avengers-filmene og i Marvel-universet. Og vi husker ham tilbage fra Hurt Locker. Og vi har haft ham i kassen før i forbindelse med Our Brand is Crisis. Men sådan er det. Som Franco Rodriguez, der har vi Clifton Collins Jr., og det er ham, jeg bedst husker fra The Replacement Killers, hvor han er helt vildt sjov i. Han dukker også op i sådan noget som Star Trek og en masse andre film. Hans ansigt er relativt karakteristisk, så ham har man nok set før. Og som Gabe, der er altså den her junkie-bror til Russell, der har vi Aaron Paul fra Breaking Bad-tv-serien. Så det er det. Det var de fem røvere. Så har vi politiet. Det er Casey Affleck, der spiller Chris Allen, den nye betjent i området der. Og ham har vi også haft i kassen før. Han var med i Interstellar. Vi husker ham alle sammen fra Gone, Baby Gone, hvor han var skidegod i. Manchester by the Sea vandt han Oscar for. Sådan er det. Og så har vi Woody Harrelson som Jeffrey Allen, der altså er hans onkel. Og Woody Harrelson behøver næppe nogen introduktion. Han er altid sjov at se på. Og så dukker Theresa Palmer op som Michelle, der er Chris' kone, kæreste. Og hende har vi jo også haft i kassen før i forbindelse med Lights Out og Take Me Home Tonight. På gangstersiden, på den russiske gangsterfamilies side, der har vi Kate Winslet som Irina Vaslov. Og så har vi Gal Gadot som Elena, der er hendes lille søster og Michael, altså røveren Michaels ekskone eller ekskæreste, som han har et barn sammen med. Og Gal Gadot har vi jo også haft i kassen adskillige gange før, fordi hun var med i alle Fast and Furious-filmene, og hun var også med i Criminal med Kevin Costner, som vi har snakket om, og så er hun jo Wonder Woman i DC-universet. Det er den ret imponerende rolleliste, synes jeg, i 999. Alle de her skuespillere er folk, man kender godt. Måske kender man ikke lige navnet, men i hvert fald kender man ansigtet. Så det er ret imponerende at se dem alle sammen rende rundt i samme film. Det må jeg sige. Så den del får 999 i hvert fald gjort rigtigt. Men hvad er det så, den gør forkert? Zarina. What's she after? She ain't said yet. Whatever it is, it's in an unmarked Homeland Security building. DHS use it as a way station for sensitive materials coming in and out of the country. How many guards? Unknown, probably a lot. Definitely some private tactical teams. Some kind of rent a SWAT. So what are we talking, 4, maybe 5 minutes tops? No. We're looking at 10. Yeah, that can't be done. Response be honest in 3 minutes. Well, they'll kill every last one of us if we don't get this thing. We could pull a 999. Hvad er 999 egentlig for en film sådan i sit hjerte? Hvad er det, den gerne vil være? Jamen, den forsøger jo lidt at være sådan en ensemblefilm. Og
der sådan ligesom drejer sig omkring det her koncept med The Mean Streets of Atlanta, hvis man kan sige det på den måde. Vi følger som sagt den nye betjent, der kommer ind i det her hårde bandemiljø, som han skal holde øje med. Der er røvernes konflikt med den russiske mafia. Der er den garvede betjent, der jager det her heist crew. Og der er de korrupte betjente, der er planlægning af kuppet. Alt det her halløjsa. Så det er jo en masse ting, filmen har at byde på. Men det, filmen mangler, er desperat et fokus. En central rød tråd, som vi kan følge i plottet. For der er ikke nogen egentlig hovedperson i den her film. Det er lidt et problem. Vi følger faktisk ikke rigtig politiet. Ikke hele tiden. Det er ikke dem, der er vores hovedfokus. Men vi følger heller ikke rigtig forbryderne. Det er heller ikke dem, der sådan ligesom er vores hovedfokus. Michael er måske den, vi følger mest, men han er ikke rigtig vores hovedperson. Og det er Chris, betjenten, den nye betjent, heller ikke rigtig. Så det er sådan lidt underligt. Og selvom bandekonflikten fylder en masse i filmen, så er det faktisk heller ikke rigtig en film, der handler om bandekonflikten. Det er ligesom bare rammen for historien, og vi følger faktisk heller aldrig rigtig der altså planlægning af det her kup, som det hele ligesom drejer sig om. Vi kommer ikke rigtig sådan ind i detaljerne omkring det. Ja, det her store kup er drivet i historien, og det her kup, altså filmen har taget sin titel fra den politikode, der kommer i spil i forbindelse med det her kup. Men det er meget småt med de reelle detaljer omkring planlægningen af kuppet. Og når kuppet starter til sidst i filmen, så aner vi ikke, hvad der skal ske, for vi har ikke været med til nogle af de her møder, hvor det sådan rigtig bliver besluttet, hvordan man skal gøre det her kup og sådan noget. Så vi ved ikke rigtig noget om det. Der er en masse andre ting i filmen, som intet har med det her kup at gøre. Bandeuroligheder og gangster og alt muligt andet halløjser. Og jeg synes også, det er lidt fascinerende, at når det kommer til stykket, så har 999 reelt ikke nogen interesse i det kup, som den handler om. Selve kuppet kommer først i spil den sidste halve time af den her cirka 2 timer lange film. Og kuppet er sådan en lille smule hosa-agtigt etableret. Hvordan kommer vi ind i den her topsikrede bygning, om vi skal bruge nogle koder, om dem har vi fået, bup, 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 og så kommer vi ind. Så det, igen, det er ikke rigtig noget, der fylder ordentligt, det her kup i filmen. Og der er en masse små historier i 999, der er en masse løse tråde, der er en masse plots og subplots, og det er altså meget fint, men det føles også lidt som en masse bulleren og braven, uden særlig meget konkret indhold, og der er ikke rigtig noget budskab over den her historie. Det er et problem, at filmen ikke føles som om, den fortæller en helt støbt historie. Det er et problem, det er irriterende, men det er virkelig et stort problem for den her film, at den er så frustrerende idiotisk, næsten non-stop. 999 er sådan en film, man har lyst til at slå virkelig hårdt. Den opfører sig hele tiden dumt, utroværdig og ulogisk. Og jeg ved godt, i virkeligheden så gør folk en masse dumme ting i virkelighedens verden. Det er altså meget fint. Det er okay, det ved vi godt. Og så et eller andet sted, så er det også okay, at folk gør dumme ting i filmens verden. Men jeg synes, det er et problem, når man har en historie i en film, der bliver drevet frem af de her dumme, ulogiske beslutninger. Altså, jeg hader virkelig den slags film, hvor karakterer halvt løser et problem. Og grunden til, at de ikke rigtig løser det, det er, at manuskriptforfatteren har brug for at holde problemet i live. Så det bliver sådan holdt falsk i live, det her problem. Det bliver sådan, helten prøver lidt at løse det, men ikke alligevel, fordi så kan det komme i spil senere. Det er vildt irriterende, og det gør den her film hele tiden. Og der er så mange frustrerende tåbeligheder på spil i det her manus. Lad mig prøve at komme med et par eksempler. Det er sådan lidt store eksempler, så bear with me. Et af eksemplerne på, at den her film er dum, det er Aaron Pauls karakter Gabe, som jo altså er den her junkie, det her vrag af en junkie. For lige at opsummere, vi har at gøre med et professionelt team af røvere i den her film. 2 af dem er tidligere Special Forces folk, og de 2 andre er korrupte politifolk. Rimelig hardcore folk, 4 af dem. Og den 5. af dem
er så et vrag af en junkie. Og junkien Gabe er jo som sagt lillebror til Norman Reedus Russell karakter. Og den familierelation bliver præsenteret som grunden til, at han er med blandt de her røvere. Hvorfor sparker man ikke den her junkie ud? Nå, men det er fordi, det er Russells bror. Really? Altså, den kører ikke et sekund. Det er ikke et sekund. Ikke et sekund kører jeg den undskyldning. Professionel tyve på det her niveau vil sgu da aldrig arbejde sammen med en utroværdig junkie. Altså, de her to korrupte betjente risikerer jo deres job og deres liv, hvis den her junkie sladrer, fordi nu skal han bruge et fix en eller anden aften. Altså, og de to andre røvere vil jo heller ikke risikere, at han blev fanget, fordi ja, han kunne sladre og finde på at sige hvad som helst om den. Nej. Og fra første sekund, vi møder den her karakter, bliver han præsenteret som et problem. Og noget af det første, han reelt gør i den her film, er en håbløs, idiotisk fejl, der er lige ved at få hele teamet af røvere fanget. Så det er derfor, jeg ikke kører den. Ja, altså, den her karakter, den her figur, den her person, den her junkie, vil jo aldrig være med så langt hen i de her gangsters liv. Det her team har røvere har arbejdet sammen længe, og de vil da ikke finde sig i at have den her person med. Plus, hvis det var det her team af røvere, der havde en junkie med, så havde de aldrig holdt så længe, fordi han havde for længst rattet mod, fordi han havde manglet et fix og blevet fundet i en eller anden gyde eller et sted af politiet og blevet til at sladre for at slippe fri. Det her team havde aldrig holdt så længe med en junkie på. Og selv hvis vi bare ser det inden for filmens rammer, så er det jo det her med, at bare de fejl, han laver inden for denne her historie, vi fortæller i filmen, vil jo være nok til, at han ryger ud. Altså, han er ved at få dem alle sammen fanget. Jamen, så kommer han jo ikke med på næste kup. Selvfølgelig gør han ikke det, selvom han er bror til en af anden karakter. Altså, og det er jo ikke bare sådan, at han vil ryge ud af det her team. Nej, han vil jo blive fundet i en container med hjernen blæst ud, fordi man kan ikke lade sådan en fyr rende rundt, og hvis man selv forventer at være på fri fod. Det kan man jo ikke. Jeg er skide lige glad med, om han er i familie med en af de her karakterer eller ej. Det vil simpelthen ikke ske på den her måde. Det vil ikke ske. Jeg køber det ikke. Og hele filmen går de andre fire røvere og er bekymret for den her junkie. Adskillige ting, der går galt i den her film, er hans skyld. Men der bliver gjort noget ved ham. Han får lov til at være på crewet alligevel. Det er det, jeg mener med, at den bliver, at et problem ikke bliver løst, og det skal holdes i live, for at manuskriptforfatteren kan få historien videre. Og jeg køber det simpelthen ikke. Det er ikke en troværdig situation, den her film får stillet op. Tag sådan en anden film, som for eksempel Heat. Den gør det rigtigt. Ham, Wayne Grove, den karakter, der er skyld i deres problemer i Heat, som kommer til at dræbe en politimand, så de bliver nødt til at dræbe alle de her vagter i starten af filmen, og som skaber mange andre problemer. Den karakter, Wayne Grove, han er en ny mand på holdet. De har ikke arbejdet sammen med ham før. Han er med på en afløsning simpelthen. Jeg kan ikke huske, hvorfor, men han er simpelthen afløser. Og da De Niro's karakter, som jo leder det her team af røvere i Heat, da De Niro finder ud af, hvor problematisk den her fyr, Wayne Grove, er, så gør han øjeblikkeligt noget ved det. Øjeblikkeligt. Altså, han tøver ikke engang et sekund. Selvfølgelig gør han ikke det, for han er jo professionel tyv. Han kan jo ikke risikere, at der er sådan en fuldstændig idiotisk nar, der render rundt derude og ved noget om ham. Selvfølgelig kan han ikke det. Sådan opfører professionel tyve sig, både på film og formodentlig også i virkeligheden, går jeg ud fra. Men man opfører sig ikke sådan, som de gør her i 999. Det er simpelthen ikke troværdigt. Og mens vi er ved det utroværdige, lad mig lige tage et andet virkelig utroværdigt element omkring de her gangster og hele situationen omkring de russiske gangster. Michael, altså Jewel Edgeforce karakter, og hans crew, de arbejder jo for de her russiske gangster. Og gangsterbossen er hende her, Irina Vasilov, som bliver spillet af Kate Winslet. Hun sidder på magten eller på tronen, fordi hendes mand er i fængsel, og hun arbejder på at få ham fri, så han kan komme tilbage og styre sin gangsterbande. Fint nok. Og Michael, han har en søn med Irinas lille søster Elena, som bliver spillet af Gal Gadot. Og den her søn bliver naturligvis brugt til at presse Michael undervejs. Men det er ikke nok. Så hvad gør den her gangsterboss Irina, når hun vil have
hun vil tvinge Michael til at lave det næste kup. Hvad gør gangsterbossen så? Nummer 1, hun nægter at betale ham for det forrige kup. Og nummer 2, hun dræber en vigtig person i hans liv. Og hvad gør hun så, når han mega pissed prøver at kontakte hende for at finde ud af, hvad fanden der foregår? Så lader hun, som om hun ikke er hjemme, og tager ikke telefonen. Og når de så endelig mødes, og han råber af hende, hvad fanden i helvede laver du? Hvorfor dræbte du den her person? Så siger hun, ja, det var godt, vi fik snakket om det. Nu er den sag ude af verden. Lad os kigge på kuppet. What? Altså, det er jo nonsens. Der er jo ingen, der opfører sig sådan. Selv ikke i en film. Eller, det er der også åbenbart. Men det er jo ikke troværdigt. Altså, hvis hun vil have ham til at udføre det her andet kup, som de skal lave, som er virkelig farligt, det her 999-kup. Hvis hun vil have ham til at udføre det job, så skal hun jo ikke distrahere ham ved at gøre alle mulige ting, der gør ham frustreret og vred. Og det er jo ikke sådan, at hun for eksempel fanger en person, han holder af, og torturerer den her person, eller truer en person, han holder af. Nej, hun dræber en person, som Michael holder af. Det kan jo ikke tages tilbage. Og det sjove ved det hele, hun siger det selv senere i filmen. There's no limit to what desperate men will do when pushed. Ja, yeah, no shit, Sherlock, og du har lige pushet en desperate man. Hvad tror du, der vil ske, hvis man presser sådan en fyr? Altså, det er jo idioti. Brug dog i det mindste gulerodsmetoden. Altså, sig dog til den her røver. Prøv at høre, hvis du udfører det her virkelig, virkelig, virkelig farlige kup på den her virkelig stramme deadline. Hvis du gør det, så får du din søn igen. Og du får 10 millioner dollars. Det er jo lige meget om det er løgn, altså han skal jo bare tro på det her tilbud og på den her gulerod, og så skal han gøre, hvad hun vil have, han skal gøre, og så kan hun jo altid snyde ham senere, men det er da den rigtige måde at gøre det på. Men i stedet for den her gulerodsmetode, så bruger gangsteren altså den her metode, der hedder, jeg ødelægger lige alt i dit liv metoden, og så håber jeg, at du gider at arbejde for mig alligevel. Altså det giver jo ikke nogen mening, det giver jo ingen mening. Det giver ikke nogen mening, at Michael han tillader den opførsel, som åbenbart ikke er første gang, fordi de er allerede bekymrede for de her gangster i starten af filmen. Og det giver heller ikke mening, at han bare glemmer det her drab undervejs. Nå, det er jo sket, nu må vi videre i kuppet. Altså den her karakter Michael, som altså er lederen af de her super seje røvere, der ikke er blevet fanget i, selvom det er en fast bande, altså, han fremstår jo som det største fjols nogensinde, plus den største vatpik. Samtidig, hans største fjols og den største vatpik. Og det virker totalt utroværdigt af en intelligent fyr som ham her, Michael, som altså kan planlægge de her kup og holde sig selv på fri fod. Det virker totalt utroværdigt, at han er havnet i kløerne på de her russiske gangster, som overhovedet ikke spiller efter nogle regler, så hvordan de overhovedet ville kunne holde sammen på en gangsterfamilie er et mysterium. Det er noget helt andet. Men når man ser, at han er havnet i kløerne på de her gangster og bliver nødt til at gøre, hvad de vil have, så tænker man, wow, han må sidde i saksen, de må have et eller andet på ham, der må være et eller andet virkelig alvorligt, som han har gjort, eller som de har på ham, for han finder sig i det der. Men nej, åbenbart ikke. Altså, russerne har hans søn. Fair nok. Og det er selvfølgelig naturligvis et problem. Men sønnen er jo okay. Altså, sønnens mor er gangsterdronningens lillesøster, så der kommer ikke til at ske noget med den her søn. Altså, han bliver okay. De kan bruge sønnen til at true Michael ved at sige, du kan ikke se din søn. But that's about it. Altså, de kommer ikke til at skade sønnen. De kommer ikke til at gøre noget om. Han er i sikkerhed. Så det værste, der kan ske, det er, at Michael han må stikke af og ikke kan se sin søn. Det er det værste, der kan ske, hvis han stikker af. Men derudover, så siger en af de andre røvere til ham senere, men we should have cut ties years ago til de her gangster. What? Så det var en mulighed, at I havde sluppet ud af kløerne på de her gangster tidligere. I gjorde det bare ikke. Jamen, så I skulle da i håbløse idioter. Altså, så hele den her situation omkring det her med, at Michael han sidder i saksen på hos de russiske gangster, det igen endnu en ting, jeg bare ikke køber. Jeg køber den ikke. Jeg køber den simpelthen ikke. Og ja, jeg kunne fortsætte. Der er masser af irritationsmomenter i den her film i 999. Der er masser af idioti. Himmelråbende, stupidt idioti i den her film. Stort set hvert eneste karakter i den her film opfører sig dumt, irriterende og ulogisk.
Woody Harrelson har nogle momenter, der tyder på, at han er intelligent. Han har set igennem nogle ting. Han laver noget godt politiarbejde. Casey Affleck er også cool og sådan noget, så det er altså meget fint. Men stort set alle andre er retarderede fjolser. Og jeg har givet de her to store eksempler, Junkien og forbindelsen til den russiske mafia. Men den her film er nærmest en lang række af tåbeligheder. Der er noget helt grundlæggende, fundamentalt ufunktionelt ved den her film. Den opfører sig på en måde, der er det rene science fiction. Ingen personer vil opføre sig sådan, som folk gør i den her film. Ingen professionelle, succesfulde folk vil gøre sådan her. Fordi hvis de gjorde sådan her, ville de ikke være succesfulde eller professionelle. Ganske enkelt. Den her film føles nogle gange, som om den er skrevet af rumvæsener fra en anden galakse, og så lige kørt igennem Google Translate 8 gange, eller sådan noget i den stil. Så fjernt er den fra naturlig, logisk, menneskelig opførsel. Det er vanvittigt frustrerende at se på. Og det værste af det hele er, at den her film er ikke talentløs. Tværtimod. Næsten alle spillerne er gode. Altså skuespillerne. Ikke noget af deres karakterer, men skuespillerne er gode. Kate Winslet er fejlkastet som gangsterdronningen der. Og synes ikke at få greb om karakteren. Det er en ting. Og jeg forstår heller ikke, hvorfor Woody Harrelson han har falske tænder og taler som Jeff Bridges i nogle scener. Men ellers, bortset fra det. Virkelig cool skuespillere, der gør det virkelig godt. Og filmen ser rå og virkelig flot ud. Der er intense skyderier i bandemiljøet. Der er en mega fed politijagt til fods igennem sådan en ghettoområde. Der er politijagter gennem gaderne i politibiler. Og kuppet i starten for eksempel er også mega cool. På et tidspunkt, de er gangsterne, eller de er røvere, når de skal indtage den her bank i starten, så går de bare op til bankmanageren, og så tager de en kuvert frem, og så hiver de print ud fra Facebook om hans hus, her hans familie, og de siger ikke noget. De viser ham bare de her udprints, og så gør han, hvad de vil have. Det er mega cool. Altså, det er virkelig, virkelig sejt og veltimet, og man forstår, hvorfor den her crew er så succesfuld, og det er altså meget cool. Men det er sjovt nok, alle de her seje ting i filmen, alle de her cool ting i filmen, de hjælper faktisk ikke. Fordi det gør bare filmen endnu mere frustrerende, fordi det hele tiden minder en om, hvad potentialet er, hvad det spildte potentiale er i den her historie. Fordi den bare bliver ved med at være så tortende, åndssvag og hjernedød og frustrerende og ånd. Jeg må indrømme, Triple Nine er en modbydelig skuffelse. Altså det er en af den slags film, jeg næsten ikke kan holde ud at se, fordi jeg bliver så fucking irriteret på den. Jeg så den oprindeligt, da den kom frem i 16, og det var egentlig min mening at anmelde den dengang. Jeg var simpelthen så fucking pissed på den film, at jeg ikke kunne anmelde den. Så nu har den lavet ligge i nogle år, og så har jeg taget den frem igen. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt i den her film, det må jeg indrømme. Nogle gange så har man sådan fornemmelsen af, at der måske er blevet klippet drastisk ned i plottet. Der er nogle ting, der virker sådan som om de sker lidt for hurtigt og lidt for underligt og sådan noget. Men det forklarer kun en del af filmens problemer. Og jeg synes også, det er påfaldende det her med, at det er en heistfilm, som egentlig ikke rigtig gider at handle om et heist. Det er som om, der er en ubalance i plottet og hvad filmen overordnet handler om. Og når alt kommer til alt, så ved jeg faktisk heller ikke, hvad filmens overordnede mening er. Jeg synes ikke, den har noget forkromet budskab. Jeg synes ikke rigtig, den vil noget større. Og faktisk ender hele den her historie med mere eller mindre at løbe ud i sandet. Filmen slutter bare sådan lidt mere træk lidt på skulderen, og så slutter den. Det er virkelig mærkeligt. Det må jeg indrømme. Det er virkelig mærkeligt. Men nu har vi det mindste svaret på, hvorfor den ikke blev et hit. Triple Nine blev ikke et hit, fordi den er en spand lort. Den er flot, og nogle gange er den cool. Men det er stadigvæk en spand lort. Der er ikke så meget at sige til det. Og hvis man er afhængig af word of mouth, der spreder sig for at snakke godt om en film. Jeg ved ikke, hvorfor folk ikke gik ind og så den i første omgang. Men i det øjeblik, folk er gået ind og set den, så er de i hvert fald ikke gået ud bagefter og sagt, at det var en god film. For det er det ikke. Det er en spand lort. Og sidst,
til allersidst her, lad os heller ikke glemme det mest ufrivilligt komiske ved den her film. Den præsenterer den her idé, 999D, vi slår en betjent ihjel for at rydde gaden, og så kan vi komme til at lave vores kup. Ja, velkommen til kampen, venner. Den idé har altså været brugt før. Jeg mindes Michael Bay's Bad Boys fra 1995. Det er jo sådan, røverne stjæler fra politiets lager i starten af Bad Boys. De kalder det ikke en 999 i filmen, men de slår en betjent ihjel for at trække politiet væk, så de kan komme til at lave deres heist. Det er det, de gør i starten af Bad Boys. Eller det vil sige, de gør faktisk noget endnu mere genialt i starten af Bad Boys. De slår en af deres forbrydervenner ihjel i politiuniform. Altså, så der ligger den her skudte betjent på gaden, og alle politifolkene ræser hen til. Det har samme effekt, men det betyder, at når politiet finder ud af, at det ikke er en af deres kollegaer, så vil forbryderen ikke blive jaget som cop-killers, for de har ikke slået en cop ihjel. Super fedt. Super genialt. Men det har været gjort før, det her. Det her plot har været fortalt før i Bad Boys. Prøv at høre, jeg elsker Bad Boys. Meget kan man sige om den, men det er sgu en rimelig uintelligent film, alt andet lige. Alligevel, ved siden af 999, så ligner Bad Boys nærmest en Mensa-produktion. Så tordne stupid er den her film, 999. 999 er ude på DVD og Blu-ray i det meste af verden. Der er en lille håndfuld deleted scenes og nogle mini featuretter på skiverne. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.